Nu vil jeg vise jer, hvordan man afkorter Lukruts ammehalskæder, så de har den ønskede længde. Det du skal bruge, det er naturligvis din ammehalskæde og en saks. Først så skal du beslutte, hvor kort din halskæde den skal være. Som udgangspunkt så er den ca. 80 cm, når du modtager den. Hvis du gerne vil have den til at måle 60 cm, så skal du afkorte 10 cm fra hver side af snoren. Det vil sige, at du tager din halskæde, og du tager din saks, du klipper, og nu har du den her stump tilbage. Så klipper du lige igen, så knuden kommer af, og finder noget spidst, der kan skubbe den lille stump ud, der befinder sig derinde i. Så tager du din lukkemekanisme og putter på igen. Lad den hænge hernede af. Og så slår du 2 knuder med et godt og fast greb her. Stram godt til. Og knuderne skal sidde lige efter hinanden. Sådan. Så trækker du din lås tilbage på plads. Hiver lidt til. Og binder en knude, der slutter tæt bag om klipsen. Og så gør du det samme på den anden side, og således har du afkortet din halskæde. God fornøjelse.